dig, og så er du bare en kæmpe fucking nar med de der bøssegifs. Altså, det er for plat. Blandt dig udenom. Bare dumme ting, man. Så altså, hvad de havde lyst til at bøsse rundt? Det kan være, det var en fejl, jeg aner det. En fejl, mand. Du er så fucking væk. Jeg bliver. Okay, men vi ses i morgen, ikke? Jo, nej, jeg ved det ikke. Nogle gange så sker den slags mellem venner. Hvor længe vil du have, jeg bliver? Nu. Han vil sikkert bare sige undskyld. Jeg synes, I skal gå. Altså, vent. Vent. Hvad er det, jeg skal fucking vente på, hva'? Boldslag. Nej, gør jeg ikke. Jeg var der også. Hvad er det, som jeg ikke må sige? Jeg bliver nødt til at svare. Hvad? Alle dine beskeder. Hvad skal vi så nu? Skal vi ikke? Hvad er det, vi skal? Du kan godt være sød og køle ned. Nej, ikke fucking køl ned, Bastian! Jeg ved ikke, hvad fuck der foregår op i dit fucking hoved! Prøv at høre. Hold det. Okay. Hold det. Jeg siger, vi skal spille. Okay. Så tag den. Du er ikke bange, vel? Der er ikke nogen grund til at knippe. Hurtige hænder, føl mine læber. Skål. Ja, den kender jeg også godt. Eller er det Sofia? Sofia. Fortæl os i mindst, om du har slået pølsen op i. Fuck de der gay haters. Okay? Hvordan har du det? For at have dig. Altså, hvis det ikke var for dig, så... De yngre og få børn med dem. Det skifter hele tiden. Hvorfor har du aldrig fortalt det egentlig? Så ikke det. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg skal sige Det det. ved jeg heller ikke. Jeg synes i hvert fald bare, du skal gå. Hurtige hænder, hurtige fødder. Nogle af mine venner fulgte efter dem. Hvorfor det? Hvad laver du? Ja, det samme som... Jeg troede ikke, at du var hjemme i dag. Jeg tror forkert. Hvem er ham der? Bare mit lort, okay? Du kan være sød og gå. Jeg bad sgu da ikke om sådan en lille pyt, lav den dog større. Det skal være en meget større pyt, der. Jeg er så fucking klam i fjeset, ham.
Okay. Jeg bare fuck den idiot. Christian, du skal ikke. Hvad fuck er det, jeg ikke skal have ham? Hvad? Sex, tøj og penge. Det ved jeg ikke, altså. Bare lad være med at gemme dig. Så finder alle de der fuckhoveder derude. Fuck! For helvede, Bastian. Hvad laver du? Sætter mig ned. At vi to skal noget sammen. Prøv at du. Jeg vil have, at vi to... Du skal holde din kæft, og du skal ikke være her! Du skal ryge? Ja, så kom. Og sådan små babyvæg. Ingen. Forstår du, hvad jeg siger til dig? Forstår du, hvad jeg siger til dig? Svar mig! Hvad skal du? Noget. Du kommer aldrig i skole, og du mente, jeg ikke på banen. Du sikker på, at det kan være for det skidt igen, hva'? Ja, det er fint, hvad sker. Min rådne familie, det er det, der sker. Familie er lort. Jeg er lidt klodset til det her. Til det her. Har jeg noget i hovedet, eller? Jeg tror faktisk, jeg har nogle forpusser i kælderen i stedet. Nej, det går nok ikke. Jeg magter ikke. Jeg tror, jeg